I 2006 udgav det danske Kulturministerium en kompendie med de vigtigste 84 danske kunstværker gennem tiderne. Den danske kulturkanon. Danmarks kulturminister Brian Mikkelsen sagde om projektet. Det er 3,5 årtusind siden det første værk i denne kanon blev skabt. De ukendte skabere af det tidligste værk Solvognen har næppe anet noget om den rolle, deres værk ville komme til at spille i eftertiden. Men Solvognen har ikke desto mindre trukket lange spor efter sig, og mange har ladet sig inspirere af den, set deres drømme afspejlet i de fortællinger, der for dem stod skrevet i dette oldtidsværk. Blandt andet teatergruppen af samme navn, der med Julemandsherren også optræder i denne kanon, og således er med til at slutte en cirkel, der strækker sig over 35 århundreder. Fyldt med visioner om en verden, der for længst er væk, som den første solvogn, eller visioner om en verden, der aldrig blev realiseret, som den anden solvogn. Værkerne i den danske kulturkanon blev valgt af 7 udvalg, nedsat af kulturministeren i 2005. Flemming Enevold, formand for kanonen for scenekunst, skriver, at værkerne i kulturkanonen ligefrem skriger på at blive iscenesat af vores tids teaterinstruktører. Derfor besluttede jeg mig for at rekonstruere samtlige 12 værker i den danske kanon for scenekunst. Jeg begyndte min rekonstruktion med den 3. solvogn den 18. december 2006, og besluttede den med den 4. solvogn den 18. december 2011. Denne videoperformance lektor indeholder klip fra mine rekonstruktioner og fortæller om baggrunden for dem. Jeg har altid betragtet mig selv mere som europæer end som dansker. Men i løbet af de 10 år, jeg boede i Berlin, følte jeg mig i stigende grad som dansk. Men hvordan skal man forstå sig selv som dansker i denne globale og nationale tid? Hvad betyder det at være en veluddannet, hvid, heteroseksuel mand, født og opvokset i Vesten? Hvad betyder det at være dansk? For at forstå dette, søgte jeg mine danske rødder og begyndte at rekonstruere hele kanonen for scenekunst. Der måtte sandheden være begravet. Hvordan ser den unikke danske kultur ud? Hvordan skal kanonen og hele den danske kulturarv? En af de få ting, Carina Christensen nåede at sige som kulturminister var, danskerne må vide, hvor de kommer fra og hvad de kommer af. Findes der et bedre sted at starte end ved Jeppe på bjerget? Baronen og hans hoffolk kom forbi den sovende Jeppe på Møddingen og fik lyst til at lave en spøg med ham. Da først Jeppe har fået søvnen ud af øjnene og masser af god vin nede i maven, tror han gerne på det, som de fine folk siger, at det er ham, som er baronen. Jeppes sovfri liv som hersker var kun en eneste lykkelig dag. Da han vågner op næste gang, er det ikke kun med tømmermænd. Det er også til en sur kone, en tom pung og til sit stadig lige så triste liv som fattig sjællandsk bonde. Jeg genskabte Jeppe på bjerget den 30. oktober 2008 på Performance Art Day at Prairie Berlin, The Emerging Art Fair, i Tempelhof Lufthavnen i Berlin. Jeg fokuserede på det øjeblik, da Jeppe vågnede i baronens seng. Jeg vågnede op på en kunstmesse, iført pænt tøj og med mulighed for at drikke så meget champagne, jeg havde lyst til. Jeg drak 4 flasker på 4 timer og togede derefter rundt i udstillingen tæt forfulgt af 2 vagter. Eftersom jeg var betalt for at være der og drikke mig fuld, kunne de ikke smide mig ud. Jeg var kunst. Stiv kunst. Jeg endte med at falde i søvn foran The Natural Theatre of Oklahoma. Jeppe er et af de første dramaer skrevet på dansk, og det mest spillede og kendte i udlandet. Men hvor dansk er Holbergs tekst? Han havde 3 store inspirationskilder til stykket. Titus Marcius Plautus, ofte benævnt Plautus, født omkring 254 f.Kr. i Santinia, Ubrinien. Død omkring 184 f.Kr., sandsynligvis i Rom. Han var romersk komedieforfatter. Jean-Baptiste Popolin, bedre kendt som Molière,
Han blev født i 1622 og døde i 1673. Molière var fransk forfatter og anses af mange for verdens største komedieforfatter. Jacob Biedermann blev født 1578 og døde i Rom 1639. Han var en tysk jesuiterpræst og forfatter. Et af hans mest kendte værker er den fiktive rejseroman Utopia, der udkom i 1640. Humoren og formen i Jeppe på bjerget er en mellemting mellem Plautus og Molière. Historien er meget tro mod Jacob Biedermanns historie i Utopia, men selvom Holberg tydeligt både har lånt, hugget og stjålet fra andre kulturer, har stykket noget unikt dansk over sig. Dansk kultur er ikke bare summen af italiensk, tysk, fransk og andre kulturer. Pia Kjærsgaard sagde i et talkshow i efteråret 2010. Danskhed er nye kartofler, jordbær med fløde og en følelse indeni. En hurtigt drejet konklusion på min kanonundersøgelse ville være, at der ikke findes en påviselig og oprindelig dansk kultur. Dansk kultur er et sammensurium af alle andre kulturer. Men det er for let og for let. Hvordan finder jeg frem til den følelse indeni, som Pia Kjærsgaard taler om? For at finde den, besluttede jeg mig for at bruge mig selv som et stykke lakmuspapir og lade de 12 kanonværker cirkulere gennem mig. Hvis og så frem følelsen findes, må den gennem indgående fysisk og mentalt arbejde med de 12 værker sætte sit aftryk på min krop og kunne aflæses. Hej, kan I hjælpe mig? Jeg skulle gerne derop. Kan I give mig en hestesko? Jo, okay. Det er godt. Okay. Skal du derop? Ja. Mange tak. Tænk, hvis du kunne få alt, hvad du ønskede dig. Du skulle bare sige, hvad det var. Så kom det flyvende hen til dig. Det sker for den unge skrædderknøs Aladdin. Med skumle hensigter lokker en ung troldmand ham ned i en mørk hule for at hente en gammel og snavset lampe, der ikke ser ud til at være noget særligt. Men den rummer den største skat. Når Aladdin gnider på den, kommer lampens ånd til syne, og den kan opfylde alle hans ønsker, om det så er prinsessen eller kongeriget. Synes du kender historien, så er du ret. Disney har lavet en tegnefilm over eventyret, der er hentet fra samlinger af arabiske fortællinger 1001 nat. Det samme har Adam Oehlenschläger. Han var stærkt inspireret af den tyske romantiske bølge og dykkede ned i vores nordiske historie og folkekultur og skrev Gudenhornene i 1802. 2 år senere var det Orienten og dens mystik, der dannede baggrunden for det alenlange eventyrspil Aladdin. Selvom Gudenhornene er et bedre stykke og burde rumme mere oprindelig danskhed via arvegodset fra den nordiske mytologi, er det alligevel Aladdin, der er havnet i kanonen, klemt inde mellem Orienten og Disneyland. Jeg undersøgte teksten i et elektroakustisk opera på Volksbühne i Berlin juni 2010. Den eneste lydkilde var min stemme, som leje blev bearbejdet til et lydskab, der kunne ligge under, over og ved siden af teksten.
Jeg rekonstruerede Sylfiden første gang i foråret 2008 på Performers Stammtisch i Berlin, og har siden rekonstrueret denne rekonstruktion flere gange. Man siger, at dans formidler følelser, og mimikken fortæller historien. Men jeg fortæller ingen historie, og har derfor ikke brug for mimik. Min rekonstruktion er ene og alene en undersøgelse af følelserne gemt i de originale trin. Kan en utrænet krop få dem frem? Majsa Aimobot skrev følgende om mit arbejde. Og her står det klart, at en ene time er et forsøg på at komme hinsides parodien. Entrechatter, grandjeter, pirouetter og plier vivles frem af performeren i en anstrengende, svedpiblende workout. Dirrende lægge, tunge spring, ben der forgæves dræber opad. Det er gribende, ikke på grund af ballettens traditionelt gribende elementer som den sublime ballon, den plastiske mimik eller den ekstatiske styrke. Ej heller på grund af gestaltningen af den dæmoniske danselærers fortagende forhold til kunsten, men fordi det er gribende at se den arbejdende krop, der tager balletten på sig og dermed tager den alvorligt, uden at beherske den. Bag en ene time ligger en forståelse af balletsproget som et tegnsystem af gesti. Kan man dermed udtrykke noget med dette sprog, uden at beherske det som en balletdanser? Eller forløses indholdssiden kun i en sublimt behersket udtryksside? Hver enkelt bevægelse i danselærerens solo gentages som en markering. Det er et langt citat, loyalt over for udgangspunktet, men forvansket, næsten degraderet. En hver artikulering mislykkes, er stammende, famlende, kommer til kort. Kroppen taler gebrokkent, uforståeligt, men så meget desto mere insisterende. I dette totale fravær af det sublime træder det frem i sin negative form som sin egen skygge. En ene time Zarathustras onkel fra 2007 blev baseret på koreografien fra Flemming Flints ene time fra 1963, som igen var baseret på Eugenio Ionescos en ene time fra 1951. En ene time med Zarathustras onkel fandt ikke sted i en kælder på Vesterbro i København. Der var ingen balletelever, publikum eller danselærer. En ene time er det eneste værk i kanonen for scenekunst, som jeg ikke fysisk har rekonstrueret. Jeg uddelte flyers i massevis med mig i balletposition og inviterede publikum til en performance med mig, en til en. Performancen udspillede sig således i folks forventning til en performance, de gerne ville se, eller for hovedpartens vedkommende en performance, de ikke ønskede at se. Forhåbentlig har flyerne og invitationen spillet deres hjerner et godt stykke tid, efter de har læst eller set den.
Så Trusters onkels Etudes spillede en enkelt aften den 23. maj 2010 på Viften i Rødovre. Med Etudes lykkedes det mig at tale ballettens sublime og eksklusive sprog. Ikke mindst i kraft af Helle Lyshøjs live-videoarbejde, hvor jeg blev fordoblet rigtig mange gange. Uanset hvor upræcise mine bevægelser var, opnåede de deres helt egen præcision. Kaj Munks digte, artikler og drama var gennemstrømmet af en stor tro på Gud og på Guds ord som det milde frelsende element i en barsk hverdag. Således også i ordet. Erik Skyum Nielsen skriver ironisk om den. Sat på spidsen kan man sige, at blev stykket spillet efter Kaj Munks hensigter, måtte der i hver forestilling virkelig dræbes en skuespillerinde. Stykket ville med andre ord være mere relevant for domstolene end for æstetikken. Så Trusters onkel laver ikke teater, men performancekunst. Meget groft stillet op kan man sige, at teater er fiktion og performancekunst er virkelighed. Sideløbende med dette kanonprojekt lavede jeg et projekt kaldet Real Art, hvor jeg forsøgte at ophæve forskellen mellem hverdag og kunst. Men virkeligheden trængte sig for hårdt på, da min nyfødte søn Ludvig døde. 5 måneder senere døde min far, Tom. Siden er jeg aldrig vendt tilbage til det projekt. Ordet handler om tro på genopstandelsen, en tro, som jeg ikke deler. Jeg tror på, at de døde lever videre i os. Eftersom en vigtig del af dette kanonprojekt var at tage værkerne på mig selv, på min krop, blev jeg i ordet nødt til at bruge min egen meget nutidige biografi. Min udgave af ordet udspillede sig på Nationalmuseet i Stettin i Polen i 2008.
Kjeld Abel skrev Anna Sophie Hedvig i 1939, hvor Danmark stod foran 2. verdenskrig. I årene op til krigen, under den tyske nazismes fremgang, havde den danske regering forholdt sig neutralt, et pænere ord for passiv, og opfordrede den almindelige dansker til at gøre det samme. De fleste danskere rettede sig efter regeringens opfordring, bortset fra enkelte, som gik ind i modstandskampen eller drog til Spanien for at kæmpe mod Frankrigs regime dernede. Det var de store helte. Og så var de almindelige Anna Sophie Hedvigerne, hverdagsheltene, de almindelige mennesker. For deres lille verden så de kun glimtvis ud i den store verden og alle dens muligheder. Ligesom Anna Sophie Hedvig gjorde, da hun stod der over for frøken Møller på toppen af trappen. Her indså hun, at lige nu, havde hun chancen for at ændre verden, ændre sit liv og skubbe den onde frøken Møller ned ad trappen. Ville du have gjort det samme? Inden for murene er med i kanonen på grund af den spektakulære første opførelse, iscenesat af Henrik Nathanaelsen selv. Teksten fik god kritik, men iscenesættelsen smeltede den sammen med skuespilleriet til en symfoni. Axel Henriks skrev om første opførselen. Man kommer uvilkårligt til at sige, når man går for denne forestilling. Det stykke glæder jeg mig til at se igen. Og lige efter kommer man til at tænke, Gud, hvor er det længe siden, man har kunne sige det. Der findes næppe en dansk iscenesættelse, hvor den fjerde væg har været brugt mere overbevisende. Publikum følte sig virkelig hensat til en reel situation. Endda selvom Nathanaelsen gennembrød den ved at lave frisk suppe på scenen eller bagved scenen. Eller måske netop derfor. Naturligvis er det ikke første gang scenen har lugtet, men det har aldrig tidligere været gjort så konsekvent. I dag kræver det helt andre tricks for at give publikum en tilsvarende oplevelse. Skal man sætte publikum i den samme situation, som Nathanaelsen formåede, kan den originale tekst ikke længere bruges. Vi må have en levende dialog og en original setting, der siger 2011. Der er meget bedre, som der
jeg prøver at finde ud af, at vi kom fra Tyskland, fordi det var de der midtfolde. Så ellers så plejer man ikke at lave ting af mælk i Danmark, som man koger i den pasta. Karotten. Vil du have mælk, Konrad? Vil du have mælk? Nej, jeg er ikke tørstig. Jeg drikker meget mælk i dag. Der er også noget vand. Vand? Ja. Det vil jeg. Også mælk. Han kommer ikke drikke så meget mælk, han skal. Ja, det tror jeg, han drak også. Ligesom dig, så drak han først alle mopper kakaomælk. Og så drak Nej, jeg drikker meget. Jeg drikker kakao, og så drikker 2 glas mælk. Det var Jeg flot. vil ikke have så meget lidt. Du drikker bare så meget, du kan, ikke også? Så spiser til du. Ja, gør det. det bliver gul. Ja, det er da svært. Når jeg er lidt rundt, må jeg også prøve at se om... Jeg vil også se om det bliver Kan du gult. godt? Ja. Jeg Du tror, kan godt se på Konrad, at det skifter ikke så meget farve. Det bliver bare sådan lidt uklar. hvad er det? Uklar, det er det modsatte af være klar. Vær klar. Så sådan at man udskriver, jeg kan ikke lide det. Men hvis du synes, du er klar, kan du så godt se eksemplet? Mor kan her, det kan. Så mor, æde! Det her, det er min Konrad, og han hedder Konrad. Hvad hedder ham? Det er ham der, hvad hedder han? Ja, og hvad hedder ham der? Han hedder Jørgen. Ja, Ja. Og hvad hedder... Dagmar. Hvad hedder Dagmar? Storesøster. Storesøster. Hedder det det? Hedder du Dagmar? Gør det det? Lige en her. Er der flere? Nej. Jeg kan ikke spise mere. Hvorfor får de det? Far, hvorfor gjorde du det? Hvorfor det? Far, hvorfor det? Det er et godt spørgsmål. Far, hvorfor gjorde du det? Far, hvorfor gjorde du det? Far, hvorfor gør du det? Far, sig hvorfor gjorde du det? Sig hvorfor. Mere! Mere, far! I foråret 1940 havde Liva Weel sunget Poul Henningsens "Man binder os på mund og hånd". Hvis visen skal være et våben, som den altid har været det, og så storpolitisk, så må man både more og mene, skrev PH i programmet til forestillingen. Han er blevet nødt til at skrive meget om i forestillingens tekster på grund af den censur, der fulgte med den tyske besættelse af Danmark under 2. verdenskrig. Gennem Liva Weel og hendes måde at fremsige teksten på, fik han alligevel sagt det, han gerne ville. Man kan ikke binde ånd, og vi har en indre fæstning her. Først var publikum stumme over ordene, men siden rejste de sig i begejstring. Kjeld Abel skrev Anna Sophie Hedvig i 1939, hvor Danmark stod foran 2. verdenskrig. Kai Munk blev skudt af tyske soldater i 1944. Der er 3 værker i kanonen, som taler aktivt imod fascismen. Hvis man vitterligt kan finde frem til den danske folkesjæl gennem kanonværkerne, tyder meget altså på, at den er antifascistisk.
Hvor ligger det henne? Det er på et barn. Binde andre omkring. Gør man som vi vil far. Tænk på hans stort. Og del det paradis. Alle diamis. Og livet går på samme vis. Man binder os på mund og hånd. Med vanens 1000 fine bånd. Og det er besværligt at flagre sig fri. Vi leger skjule os ensomhed. At skærme os mod ensomhed. Med søde kontakter. Vi lurer os i. Kunne vi formidle de 3 ord, jeg lover dig? Har vi vist kærlighed bliver de ord er hånd og mund. De gælder kunden og sund. Til glæden er borte, og alt er forbi. Mødet er ved os, og ingen vil der går. Væske den uden trods, hvad så forstår. Lad den heldighed, men uden utrolighed. Søge fred i det, at vi har ingen krav på fred. Man binder os på mund og hånd, men man kan ikke binde ånd. Og ingen er fange, når tanken er fri. Vi har en forfæstning her, som styrkes i sin eget hær. Når parret vi kæmper for det vi kan lide. Den som holder sjælen trang, er aldrig blive træt. Ingen kan reagere det, som vi bestemmer selv. Det lover vi med hånd og mund. I mørket for en stund er drømmen om frihed. Vi er aldrig forbi. Det er sådan en tekst, der blev fremført af Oswald Helmuth, men skrevet af en østriger, der hedder Gernot Böhner. Hvordan det står i relation til den danske kultur, og snakker om, men den er i hvert fald i kanonen for kultur for scenekunst. Nå, ja. Nu har jeg skrevet til ham. Nu vil jeg se, hvad han siger til det. Højst æret hr. Bulgarien. De må undskylde, at jeg sådan trænger mig på, men da de jo så vidt som jeg kan forstå, er den øverste spids. Ja, altså jeg vidste. Jeg mener, de er der endnu da. Derfor tager jeg nu chancen, imens at jeg har den. Mit navn er Nielsen på Å Boulevard. Jeg bor i nummer 14, til højre for porten. Der har jeg min lille butik. De ved kaffe, kakao, sukker og mel. Det er en butik uden at være noget større. Og så er jeg gift med min kone, der pylder en del. Hun er slank til hun fyldte de 40. Bag ved porten i gårdene, der har jeg mit lager. Fustager og kasser og krukker og sager. Men taget er læk, og gennem et hul, der regner det ned på mit gulv. Her Bulgarien, om de måske tænker nej. Det hul og den Nielsen, hvad rager det mig? Jeg beder dem læse videre, for så vil de se. Det angår dem nok alligevel måske. For som sagt, mine krukker og glas og fustager er fyldt med agurker og syltede asier. Men hver gang det regner, så ser jeg, så tegner der så store pletter på loftet. Og så begynder det langsomt at dryppe, og så presser det på og går lige ned i delikatesserne. Og det er jo synd, og så bliver lagen jo tynd, og så er det svært at få asierne solgt. Derfor gik jeg til verden og lod ham forstå, at man tætner sine utætte tage.
Som jeg sagde, når det først rigtig presser sig på. Hvem kan holde vandet tilbage? Men min vært, han vil helst lade problemerne ligge. Så, Nielsen, sagde han. Det er jeg over ikke. Og så bliver jeg gal, og så bliver han stødt. Så sagde han, Nielsen, så flyt. Her Bulgarien, de måske tænker nej. De syttede af sig, hvad rager de mig? Jeg beder dem læse videre, for så vil de se, det rager det nok alligevel måske. For min vært, de skulle høre den mand kvævlere. Tror de nogen i dag lader sit tag reparere? Nej, gukker de ej, når den krig, der er på vej, lige så hurtigt igen slår hul i det. Dertil svarede jeg, så lad være med at sige sådan noget sludder. Tag heller og læs deres aviser. Herr Bulgarien har sagt med garanti, at han overhovedet ikke er interesseret i krig. Men min vært, det er en mærkelig mistroisk mand, og for alt, hvad man lover og siger. Tænk, han siger, for han laver det tag i stand, vil han fandme se de garantier. Derfor beder jeg dem om, herr Bulgarien, at give mig det skriftligt i 2 eksemplarer. Fordi så kan jeg også give min vært en kopi, så han kan se, at der ikke bliver krig. Men da han er et menneske, der intet har lært, så er det med det russiske sikkert for svært. Derfor oversæt hellere den genpart, han får, og lad en sagfører bekræfte, at det er korrekt, hvad det står. Nå. Hvis de synes, før de afgør en sådan attest, at det måske var klogest og sikkert det bedst, at Eisenhower var med, og de mødtes et sted, helst et sted, hvor I ikke vækker opsigt, ja, så har jeg et forslag, jeg nedslår i farten. I kan mødes her hos Nielsen på Åboulevarden. Her hygge og fred, og hvis I skulle skændes, kan jeg gå på udenfor imens. Her hvad I skal bruge, her er stol, her er bord, her skal også nok være kaffen på kanden. Og så indleder jeg med et borgerligt ord, og så finder I 2 hinanden. I det jeg på forhånd siger hjerteligt tak, forventer jeg ikke at få den snak, kan jeg meddele, nu regner, nu forser det ned, så derfor giv mig hurtigt besked. I håber om jeg en dag kan gøre gengæld måske af Bødes Nielsen, Åboulevarden 14, København V. NB, Natubene. Herr Bulgarien, hvis de siger, lad mig være fri, hvad kommer det ham ved den fred og den krig? Ja, så kan jeg svare, det kommer mig ved, om de vil have kred, om de vil have krig, eller vi kan få fred. Kulturministeriet er efter kulturkanonens offentliggørelse blevet opmærksom på, at brev til Bulgarien er skrevet og komponeret af Gerhard Bronner og oversat af Arvid Müller, og ikke skrevet af Arvid Müller, således som det blandt andet fremgår af kanonpublikationen. Der er efter kulturkanonens offentliggørelse opstået tvivl om, hvem der er ophavsmand til fingernummeret, i det en amerikansk komiker, Mr. Art Mitrano, i forbindelse med formidlingen af kulturkanonen, har gjort Kulturministeriet opmærksom på, at han i 1969 for første gang opførte et lignende nummer i et tv-show i USA. Kulturministeriet har imidlertid ikke mulighed for at afgøre, hvem der er rette ophavsmand til nummeret. Det er vel nok længe siden. Ikke siden. Ja, at vi gik ud af skolen. Ja. Ja, det er sandelig længe siden. At vi... At gik, du ud ja. af skolen. Ikke siden, at vi... Ja, det var jo... Jeg kunne ikke lige vente dig igen. Jeg var også ved lige ved ikke at vente dig. Hvor er du løbet lige bag os? Ja, det er du også. Nej, jeg har ikke løbet så stærkt, som du er. Nej, men du er løbet. Ja, det skal ses en dag. Skal vi ses en dag? Skal vi ses en dag? Hvad har du på torsdag? Ingenting. Ingenting? Kan vi stikke ud? Det er min livret. Min kone er mester i stikke ud. Torsdag. Hjemme hos dig? Hjemme hos mig. Stegål. Masser af stegål. Torsdag, masser af stegål hjemme hos min gode gamle skolekammerat Torsten. Det står skrevet bag øret. Fritz? Ja. Hvordan går det ellers på gamle? Ser du noget til nogle af de andre? Ja, jeg ser Ejner en gang imellem. Ejner? Ja. Ejner.
Ham, der sad ved vinduet yderst på bænken lige foran dig. Ham, der sad på bænken lige foran mig. Det var da Geo. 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 Hvordan kan du huske Geo? Geo. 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 Ja, Geo, ham der skulle i gården. Det var da Viggo. Nej, Viggo, det var ham med søsteren. Søsteren. Ja, søsteren Ella. Ella. Hende, du har så varm på. Jeg har da aldrig været varm på en bil eller Ella. Ah, du skal have brev til hende. Gjorde jeg? Ja, du skal have brev til Ella i sangtimerne. Umuligt, jeg var brummer. Den eneste brummer, vi havde i klassen, det var Edvard. Edvard. Han gik i klassen under sammen med Magnus og Ola og alle de andre. Magnus, Ola. Ja. Var dem, de tævede på hjemmevejen? Jeg ved ikke, hvad de hed, dem de tævede på hjemmevejen. Jeg tævede dem bare. Ja, det du ikke sad over. Jeg sad aldrig over. Hvem var det, der altid kom for sent? Det var Herman. Herman. Ja, han der boede lige ved siden af skolen. Der boede ikke nogen Herman lige ved siden af skolen. Her har vi Nansensgade, og her ligger skolen. Og her boede Herman der. Her. Ja. Vi skulle ikke i Nansensgade i skole. Hvor gik vi så? Ja, på Ruhavevej. På hvor gik vi? På Ruhavevej. Vi gik sgu da ikke på Nansensgade. Nej, jeg ved ikke. Nej, vi gik sgu da på Nansensgade. Jeg ved ikke, hvor du gik Nansensgade. Vi gik på Ruhavevej. Ej, ved du nu hvad, Frederik? Vi gik på Ruhavevej. Hvor siger du fra? Ja, hvad skulle jeg ellers sige? Du skulle sige Torgild. Torgild. Hvorfor skulle jeg sige Torgild? Hvad? Det skulle da nok for jeg hedder Torgild. Det hedder sgu da Frederik. Nej, jeg hedder Torgild. Jeg hedder Torgild, og jeg skal aldrig det navn. Torgild. Har du aldrig heddet Frederik? Nej, det har jeg ikke. Så har jeg måske heller aldrig heddet Esben. Esben, nej. Hvad du hedder? Må jeg høre? Du hedder Karl. Nej, ved du nu hvad, Frederik? Du hedder Karl. Hold op med det, Frederik. Jeg kan drage dit navn. Jeg hedder Torgild. Men jeg skal det. Jamen, hvis du ikke er Frederik, så er det jo slet ikke dig. Ja, hvis ikke du hedder Karl, så er det heller ikke dig. Så kan jeg kun sige én ting. Du godeste. Så er det altså slet ikke også to. Så er det sgu bedre at forstå, at I ikke kunne kende dig igen. Så bliver du der ind i lange penalhus. Kom sådan her. Slap kartoffel og nasser sig ind på folk. Begynder at udveksle memoirer. Nu skal jeg sige dig en ting, mine herrer. Næste gang du krydser min vej, så knælder jeg midt over. Har du forstået? Ja, jeg har forstået det. Der var bare én ting, jeg ikke fik fat i. Hvad var det? Hvad tid var det på torsdag? En undersøgelse afslørede for nyligt, at 25% af alle unge i alderen 15-24 betragter Dirch Passer som det mest danske. Med skolekammerater og fingernummeret er ønsket om at ændre verden, at mene, skubbet i baggrunden til fordel for ønsket om at more. At more frem for at mene er altså en væsentlig dansk egenskab ifølge de unge. Vi befinder os nu i hjertet af dansk kultur, i Kulturministeriets store mødesal. Det siges, at det var nuværende kulturminister Per Stig Møller, der lagde grundstenen til kulturkanon i 2003. Det siges også, at han ikke bryder sig om den nuværende udformning. Brian Mikkelsen ønskede oprindeligt at bruge kanon til at vise udlændinge i og uden for Danmark, hvad god dansk kultur er. Men da det viste sig at være et kontroversielt udsagn, trak han dem tilbage. I begrundelsen for at vælge Jes Ørnsboes mayonnaise står der på den officielle Kulturkanons hjemmeside. Zarathustas onkels mayonnaise viste, at teksten ikke kun er grum og sort. Den er et vellykket sprogligt eksperiment. Men i forhold til at fremhæve det unikke danske, siger den måske ikke andet end, at vi danskere er dyr, ligesom alle andre mennesker. Udvalgskriterierne for værkerne i kanonen er blandt andet, at de skulle kunne udfordre publikum og teaterfolk af i dag. Men det er ikke tydeligt, om der er tale om enkelte opsætninger eller deres råmateriale. Inden for murene er begge dele. Titlen Sorto Live indikerer klart, at det er nogle bestemte øjeblikke, der er tale om. Jeppe på bjerget er der tale om teksten. I hovedparten af de kanoniserede værker virker det som om det er råmaterialet, teksten eller koreografien, der er det afgørende. Første opførelsen af Jes Ørnsboes mayonnaise vagte skandale og nåede gennem denne ud til hele Teater Danmark.
men ville næppe kunne udfordre publikum i dag. Siden den havde premiere, er der blevet pisset og skidt meget på scenen. Derfor gik Zarathustras onkel ud fra, at det måtte være teksten, der var i kanonen. I Zarathustras onkels rekonstruktion af Jes Ørnsbos Majonæse anvendte Poul Storm, Merete Byriel, Pelle Skovmand og Henrik Vestergaard Friis mere end 95% af den originale tekst fra 1985, men vendte vrangen ud på den. Teksten er grum, sort og sjov og lagde op til et ekstremt fysisk spil. De valgte at nedtone det for at give tekstens undertrykte elementer plads. Derfor lagde iscenesættelsen vægt på tekstens rytme, metaforer og dens undertekst for at udforske Ørnsbos sproglige eksperiment. Til dette formål anvendte de ingen instrumenter eller på forhånd optagne lyde. Al lyd i forestillingen blev skabt og manipuleret live og var meget forskelligt fra aften til aften. Den eneste konserves var fortællerstemmen, der kunne høres i de 20 radioer, publikum fik udleveret. Live-lydkilderne udspringer alle direkte af teksten, men det elektroakustiske lydskab, de kreerede, pressede teksten. Zarathustras onkel prøvede at eksponere tekstens andenhed for at efterprøve den som helhed. Hvilke kvaliteter har den, som man umiddelbart ikke får øje på? Hvorfor optræder Jes Ørnsbos tekst i kanonen i stedet for eksempelvis Carl Erik Martin Søyer? Der er nogen inde ved døren. Han er ved at tæve postbuddet. Faderen beroliger sig med øllen og vender tilbage til døren, hvor han foretager sig nogle bevægelser eller kampdommer. Hey, hvor skal du hen? Jeg skal ud og have fat i en ordentlig uniform. Så kan I se, hvem der er politi her. Ja. Husk nu, du skal have rullestol på i aften. Det er landsretssagføren i aften. Hør, han er lidt urolig i dag, ham dernede, hva'? Han har ikke kunnet tåle at blive med vandet. Han må hellere have lidt igen. Ja. Hvis der er en til. Faderen undersøger gulvet. Lillebror forsvinder hastigt ud af døren. Faderen finder et hul. Han henter en vandeslange inde fra køkkenet og stikker den ned i hullet. Så var det jul. Åbner han for vandet og lægger sig hen til hullet. Ja. Nu løber det ned til ham. Ja, jeg kan høre det. Det er slangen fra badekarret. Jeg har boret den ud gennem muren, så den hænger lige over vinduet på dem.
Og når de så åbner vinduet... Så er jeg altså også først i bad. Du, med din klaustrofobi, du tør jo slet ikke at være i det badekar. Jeg går ikke ned i det badekar, før jeg er den første. Det er mig, der er manden i huset. Oscar? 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 Ja. Okay. Oscar, for helvede! Ja, så hæld min negligé. Den ligger helt på aviserne. Nå, hvor er du flink til at hjælpe til her i huset. Hopperen er det ikke nu blevet af. Så for helvede. Og det er... Ja, det er sgu rigtigt nok. Der er cement på den. Og kunne du ikke have lavet cementen være, og så bare taget lysekronen? Hvor er det grim. Ja, og så er der ikke engang hjul på den. Grim. Når det er mig, der har hugget den. Og jeg kan ellers slet ikke lide at gå ud på trappen. Ja, jeg bliver svimmel. Hvad kan du få for den? Den lysekrone får du sgu da aldrig en skid for, mand. Du får den ikke til at køre. Og bremserne er ikke en skid værd for sådan en, du. Ikke sådan en. Det kan jeg klare så lidt som ingenting. Det hvad så jeg? Den er ikke noget som helst med så fint. Han tror på politiet. Og det med at køre nu, det er noget, jeg overlader til andre. Altså, de kommer galt af sted. Faderen undersøger nedstået flasken. Lillebror synes, at vi var færdige til afgang. Hvad? Er det ikke snart for tid, du får lavet din mad? Nu går det jo. Klokken er snart 12. Og hvad så? Du skal bare være færdig, til de kommer tilbage. Jeg har jo fået mad en gang i dag. Ikke nu at tage dig sammen, bedstefar. Jeg vil have et større køkken, og jeg vil have, så der er 2 gryder. Når der kun er en kogeplade. Og en stegepande, der ikke er hul. Så må du blive lidt dygtigere først, ikke? Der er heller ikke nogen, der har købt til mig i dag. Så har du ikke fået din patteøller. Du, bare fordi jeg på grund af svimmelhed ikke er i stand til at gå ned og købe ind. Jeg bliver udnyttet, og det selv om lægen har sagt, at jeg ikke er egnet til at gå over store åbne pladser. Alt det bare fordi man er sådan en boende hos sig. Jeg har gennemskuddet dig. Du sover med en rulle toiletpapir under huden. Det er beauty sleep. I Maranese og flere andre af mine rekonstruktioner underkastede jeg teksten en grundig undersøgelse ved at fremgive den så frigjort fra fortolkning som muligt. Hvis teksterne kan stå for sig selv i mine vakkelvorne oplæsninger, er det gjort af et materiale, der retfærdiggør deres placering i kanonen.
Jeg synes ikke, at Aladdin gjorde det godt, men både man binder os på mund og hånd, skolekammerater og mayonnaise bestod efter min mening testen. Nu er det afgørende for at optage Sort Sol i kanonen for scenekunst. Nu er det gør scenekunst unik i forhold til andre kunstarter. Nu skaber teaterets magi. Desværre må man sige, at det er en falliterklæring for dansk teater, at man skal ty til musikken for at finde kunstnere, der bruger nuet. Dansk teater i 80'erne i dag er præget af en udbredt sikkerhedstænkning, som dræner scenen for liv. Det liv, den burde udspringe af. Nuet er alt. Det eksisterer bare ikke i dansk teater. At nuet er til stede i Sort Sol live-koncerterne på Carlton og Rust, hersker der næppe nogen tvivl om, selvom der er mange spørgsmålstegn ved, at netop disse koncerter skulle være banens bedste eller vildeste. En af koncerterne blev optaget live af Danmarks Radio, og disse optagelser bliver brugt som dokumentation for koncerternes værdi i nuet. Det er mystisk, at kanonudvalget, som har lagt stor vægt på live-momentet i deres valg, ikke har forstået, at den konstruerede tv-optagelse, som den Danmarks Radio har lavet, netop piner livet ud af øjeblikket. TV og video dræner altid live-øjeblikket, og når publikum, som i den valgte optagelse ligefrem er koreograferet, er det totalt dødt. Der hersker ingen tvivl om, at kanonudvalget har haft svært ved at blive enige om rammerne for de 12 værker, og man må spørge, om man kan tage kanonen alvorligt som rette snor, når den er fyldt af paradokser og uoverensstemmelser. Inkluderingen af Sort Sol er efter min mening rigtig, fordi dansk teater er fattigt på væsentlige live-øjeblikke. Men det havde måske været mere oplagt, at de havde valgt et performativt værk af for eksempel X-Ment, Kom de bagfra, Bjørn Nørgaard, Værkstedet Værst eller Billedstofteateret. Måske havde det også været rigtigere at dele kanonen op i 3 dele. En dramatisk kanon, en kanon for livekunst, hvor revyerne, Solvogn og Sort Sol havde passet fint, og så en kanon for dansk. Argumentet for at medtage koncerterne med Sort Sol i kanonen var desuden, at de imponerede med deres iscenesættelse af selvødelæggende og voldelig adfærd, der var typisk for begyndelsen af 80'erne i Danmark. Sartrustes onkel laver ikke reenactments, hverken detaljen eller præcision er vigtig. Undersøgelsen forsøger at indkredse værkets centrum og rekonstruere den med passende moderne kunstneriske strategier. For hvert arbejde vælges den eller de nutidige strategier, som synes at udtrykke kernen i det pågældende arbejde bedst. Til at genopbygge Sort Sols iscenesættelse af selvødelæggende og voldeligt adfærd, valgte Sartrustas onkel en kombination af god gammeldags boksning og samtidig støjmusik. Sort Sol Live blev opført den 28. november 2009 på Warehouse 9 i København. Rekonstruktionen blev udført af Jørgen J. Burmester og Henrik Vestergaard Friis.
Præcis kl. 12, 18. december 1974, væltede 100 julemænd i rød-hvide dragter ud af Norgesbådens bildæk for, i ugen op til jul, at fylde København med rød-hvid glæde. De stod på rulleskøjter, de sang, de havde levende dyr med sig. De besøgte plejehjem, hvor de underholdt med gamle skillingviser. De besøgte skoler, hvor de legede gamle lege med børnene og uddelte alternative historiebøger. Og pludselig stod de alle sammen i stormagasinet Magasin. Her delte de gaver ud til stormagasinets kunder. Gaver, som de havde pillet ned fra butikkens hylder. Det vigtigste var ikke, om de havde ret. Det vigtigste er, at vi argumenterede på en ny måde. Danmark er en politistat, skriver Nina Rasmussen, der var med til at starte teatergruppen Solvognen i 1969. I slutningen af november 2006 sendte jeg en e-mail til venner og bekendte og bad møde op i Magasins borgerafdeling den 18. december 2006 i julemandskostyme. Jeg dikterede dem ikke, hvad de skulle gøre, men bad blot møde op og ellers sende e-mailen videre. Det gjorde de sandelig også, for der var flere politifolk og vagter, end der var julemænd. Vi var cirka 12. Selvom det var langt færre til den originale aktion, havde vi med garanti mere presse og flere kameraer. Stemningen i Magasin var intens, og det virkede forkert at forære bøger væk. Havde nogle af julemændene valgt at gøre det, var det endt i nyhederne på både DR og TV2. Vi sagde ikke et ord og stjal ingenting. Men det var heller ikke det primære ved rekonstruktionen af Solvognens julevands her. Vi blev nemlig arresteret alligevel. Det Solvognen havde brugt langt stærkere midler på at bevise, at Danmark er en politistat, kunne vi påpege ved blot at tage julemands kostyme på. Vi vender på en transport. Ja, ein bisschen. Schweine. Den 18. december 2011 markerede
for begyndelsen på Sunkels kanon, og den slutter, som den begynder, den 18. december 2011 kl. 14. Som I, pære publikum, har kunnet se på denne video, har jeg nu rekonstrueret hele den kære kanon for scenekunst, og nu kommer jeg til lakmustesten. Naturligvis håber jeg, at I kan hjælpe mig med denne tekst. Synes I, jeg ser mere dansk ud? Jeg føler mig mere dansk, men kan det ses på min krop? Mens I overvejer jeres svar, vil jeg spørge på folk på gaden om det samme. Synes du, jeg ser dansk ud? Det synes du ikke. Du synes ikke, jeg føler mig meget dansk.